og velkommen til den her video. I dag skal vi teste det her og det her. Så jeg får lige pakket alt sammen op, og så kommer vi ind i videoen. Så nu har vi fået alt op, og jeg starter med at smage på den her. Okay, videre til næste ting. Næste ting lyder på dem her. De er gode. Vi vender tilbage til næste ting. Nu skal vi smage de her grønne nogle. Og næste klip har jeg dem ind i munden. De er sure. Nå, men videre til næste ting. Så nu skal vi smage de røde. Og næste klip, der har jeg dem ind i munden. De smager godt. Tak fordi I så med i den her video. Husk at like og subscribe.